Han vil ikke tage mig med en spade! Ej, pizza lover jeg lige. Ja, det er meget, man. Jeg starter en motorcykelkakke med, det gør jeg sgu ikke. Gør jeg. Ja, altså, jeg hopper ned på dig nu. Spawner du i den? Ja, spawner i den. Jamen. Åh, der var en sten. Der var en sten. Jeg er lige kommet lidt på afstand. Ja, der er jo så mange sten i mappen, og hvis alle sammen skal ramme, så... Nå, nu kommer jeg, kommer nu. Åh, oh, hvor er der? Kig, lige ud. Åh, oh, det er rigtigt, ja. Kæft, mand. Nej! Jeg fik ham sgu godt nok, men... Yes, baby, det var et godt sted at starte her. Nå, jeg vil sige, efter en lidt turbulent start, så er det da lykkedes et eller andet her. Ej, så ramte over den pick-ape, mand. Sådan. Bøskab. Der kommer rigtig mange hen mod Q1. Nå, 0-1. Okay. Det er det ikke O1? Okay. Det er mig, der vidste. Ja, okay. Ej, jeg er verdens dårligste sniper, det er helt sikkert. Behøver det ikke at svares. Jeg er så hurtigt, Martin. Du kunne godt have givet. Okay. Og skød han på dig, altså? Ja, han dræbte mig. Nå, han dræbte, jeg nåede lige at skyde ham. Lige efter. Kommer motorcykel. Nej, ja. Oh, der kommer en bagved mig. Fik ham. Oh, der er, jeg tror, der er en tæt på. Okay. Oh. Fuck, både forud og bag mig. Nej, I blev kørt over igen. For helvede, ham giv min troll. Ah, det var godt. Ej, pick mig, hør du. Jeg ved ikke, jeg synes, der er rimelig meget jazz herhenne, ikke? Så jeg tænker egentlig, at jeg vil lige liste mig. Ej, der er en dernede. Fuck, pissers. Oh, fuck. Nej, det er pizzaboy, han skyder mig en pizzaboy. Det kan jeg høre, mærke. Ej, jeg fik så meget i går. Hahaha. Du dræbte pizza lover, de to lige har, de ruller ved sammen. Super, jeg synes også, de er meget tit er i sådan i samme område der. Der var en der. Ja, jeg fik pizza lover, bitch. Pizza lover. Okay, han ved så også godt, at jeg er her, men så må jeg vist hellere rykke mig lidt. Det er jo en lille snedig pik. Snedig pik? Ja.
Hey, vi vandt. Fedt. Ja, United States have been destroyed.